højtid, Ramadan, begynder. Og Ulla Terkelsen, du står lige nu med Iqbal Sine. Ja, jeg står her i Kairo, Egyptens hovedstad, med Iqbal Sine. Og Iqbal Sine, hvad er Ramadan egentlig for noget? Når I nærmer jer slutningen af måneden, hvad gør I så? Har I noget at fejre det på? Okay. Har I andre store højtider, som I fejrer? Hvilke ritualer udføres der der? Men hvorfor offrer I et får? Hvad mener du en højtid er? Hvad mener du er det sociale aspekt ved en højtid? Tak for din tid. Sabati. Og det var altså Ulla Terkelsen med Iqbal Sine, som fortalte om Ramadanen. Og Anja Fonseca, kan vi få en vejrudsigt?